Jeg vil vise, hvordan man kan tegne et boksplot, og som eksempelmateriale, der bruger jeg aldersfordelingen på den lille ø Læsø. Boksplottet er en grafisk illustration af kvartilsættet, den mindste observation og den største observation. Så man har altså kun brug for de her fem tal for at tegne boksplottet. Jeg har også kun brug for en enkelt talakse for at tegne boksplottet. Og den skal angive vores observationer, det vi observerer, og i det her tilfælde er det jo alderen, vi observerer. Så det er det, jeg har på min akse her fra 0 til 100. Jeg kunne også godt have tegnet aksen lodret. Det er ligegyldigt, om den er lodret eller vandret. Så går jeg i gang, og jeg starter med at afsætte den mindste observation, som jo var 0. Den yngste beboer på Læsø er 0 år gammel. Og den ældste beboer er 100. Sådan. Og så afsætter jeg kvartilsættene. Nedre kvartil er 40. 25% af beboerne er under 40 år. Medianen er 57. Halvdelen af beboerne er under 57, og den anden halvdel selvfølgelig så over. Og øvre kvartil er 69. 75% af beboerne er under 69 år. Så har jeg fået afsat mine fem tal, og så forbinder jeg den mindste observation og den nedre kvartil med en streg, med en hale, og det gør jeg også med øvre kvartil og største observation, og så tegner jeg en boks rundt om kvartilerne. Her er navnet boksplot. Og så er jeg faktisk færdig med boksplottet. Og så kan vi jo se på, hvad betyder så egentlig det her boksplot. Ja, boksplottet det deler jo vores observationer ind i fire lige store dele. Så der ligger altså lige så mange observationer i den her lange hale. Der ligger nemlig en fjerdedel, 25%, som der gør i den lidt kortere første boksdel her. Der ligger også 25%. Det er nemlig de 25% af befolkningen, der er mellem 40 år og 57 år. Og så har vi også 25% her. Og den ældste 25% af befolkningen, som altså er mellem 69 og 100 år gamle. Det er en meget udbredt misforståelse eller en meget udbredt fejl at tro, at bare fordi at halen her er lidt længere end for eksempel det her stykke, at der ligger flere observationer her. Der er flere beboere her, end der er her. Men sådan er det altså ikke. Der ligger præcis lige mange observationer i alle fire dele af boksplottet. De ligger bare lidt mere spredt her, kan man sige. Så der ligger observationerne mere spredt i forhold til her. Men der ligger lige mange af dem. Og det gør der jo i dem alle sammen her. Så det man altså kan se, det er, at observationerne er mere spredt her, og de ligger meget tættere her. Man kan tegne boksplottet i hånden ud fra kvartilsættet og største og mindste værdien, som jeg lige har vist. Men man kan også få forskellige værktøjsprogrammer til at tegne boksplottet for sig. Og her har jeg et eksempel på, hvordan det kan se ud i GeoGebra, når man får tegnet boksplot der. Men man kan også godt bruge Excel, og man kan bruge Inspire, og man kan bruge mange andre værktøjer.